Så efter kaffepause her i passet Hilda. Café Hilda, ja. Så skal vi så hjem til vores hus. Ja. Er det flyttet? Og der kommer en der. Og det er som sædvanligt, så er det Lisa, der kører. Det er mig, der sidder ved siden af med skrækblandet forsysning her. Jeg synes, du gør det godt. Ja. Og skal vi se her. Der. Nu går det nedad, men ikke særlig meget. Inte så bra. Nej. Og som man kan se her, så er der en ny dal her. Wow. Ja. Og så bor vi over i den næste dal. Så. Ja. Og så kommer en stakker her på cykel. Og der kommer en, der har styr på det her. Ja, han ser lite mer avslappad ut. En Cannondale. Fast Cannondale. Findes ingen der længere, eller gør det? Den kommer ind der håb længere. Så der kan man se, der går mere. Nå, jeg må vi selv holde lidt øje med trafikken her. Det er det. Og så skal vi se, om der kommer noget her rundt om hjørnet, og det gør der ikke. Jo, en bus. Så. Og som sagt, det her det er hovedvejen. Så. Og lige om lidt, så kommer vi ned til landsbyvejen. Vi skal ned til vores hytte. Casa Rurales. Los Caizales. Så er det her, vi skal ned. Vi kører ned. Det ser som en sjø utan gubbar på styr. Ja. Der ser du stien op der. Ja. Og som alle kan se, så kører vi ikke på hovedvej længere. Nu skal vi se, ja, første gang vi kørte ned her, der kom en masse geder springende. Så og her er der en vandresti ind. Så jeg skal se, om jeg kan få lukket Lisa med en gang med. Og kører vi igennem den lille landsby, hvor vi bor i udkanten af her.
da vi fik den med. En tårnfalk. Alice var lite nervös, jag var helt cool. Du var helt lugn, visst, ja. precis. Ja. Klart. Nu börjar de slut, de där vita bollarna. Ja. Det är de här maskosaktiga. Ja. Megamask. Og det ser måske ikke så brændt ud her, men det er... Motorbromsen är på ettan. Det er mega stejlt. Det kan være. Lige træder på en lille sten, der starter en hel sten med vin. Så. Så ser man snart på ett hus. Här kommer. Ja. De gör ju inte sånt på skita. Jeg vil ikke snakke om det mere. Ja. Det er... Pelagonia. Ja. Vi har fundet en Pelagonia. Vi tager helt til Tenerife. Pelagonia. Kan vi se vores hus snart? Så der. 1, 2, 3. Der var vores hus. Wow. Häftigt. Nå, jeg må hellere følge med i, hvad der sker. Og... Kommer tillbaka. Nej. Det är inte så gott. Der er flere og flere grottdykkere, der bliver væk her. Ja. Så, nu gjorde jag det igen. The mistake. Så kan vi jo titte lidt på det snygge hus her. Det är fint med julstjärnorna faktiskt. Ja. Og nu skal vi herhen. Men i och för sig så har de försvunnit när vi har tagit siesta. Så när man kommer upp sen så har de varit borta. Men nu är klockan 3:30 faktiskt.
tykker det er lidt skræmmende, når man ikke rigtig ved, hvad der bliver af de mennesker, der tager med på de ekspeditioner. Om han bare kommer tilbage med sådan nogle tomme skaller af. Det är lite mysigt här. Ja. Hold kæft, det var en humørforladt kommentar, han kom med. Det var så bare... Eller nej, Nej, det är för fan två sådana ju. Ja, 2 berberhøns her. Ja. Nu se, prøv. Så skal vi se, om vi kan zoome ind på dem her. Hvor er de henne? Der. Står i skuggen. Jo, jeg kan godt se, men lidt mere her på. Okay. Ja. Det der, mine damer og herrer, er en berberhøne. Vad står där? Tänk en flytta på. Det är 2 stycken. Ja. En raphøne her. Absolut. Och då bara spørgsmål, hvor skal de hen? De må nok komme til os i gryden. Så behøver vi ikke at... Ja. Nej, det måste forvards. Ja. Kør. Så der løb det han for. Ja, okej. Så, og her kommer vi til. Titta vad fina de är. Åh, vad fina de är. Kan man se den någonstans? Jo. Zoom in. Den låter. Ja. Ej, det var fint. Ja. Ja. Den anden lyder også. Så. Nå, men i hvert fald det er der, vi skal ind. Ja. Så hvis du lige kører frem, min elskede hustru, så kan jeg gå ud og åbne for døren. Tak. Så stopper vi her.